hedder Mia Littonen Madsen, og jeg er tekstildesigner. Jeg har studio i København, så er jeg freelance designer for IKEA. Jeg underviser i Kolding på Designskolen. Jeg hedder Emilie Halhold og er også tekstildesigner. Jeg arbejder primært på mit eget, med på nogle udstillinger. Jeg har lige haft en udstilling i København og på Island, og er med på nogle forskellige udstillinger i Europa lige nu. Meget smuk location først og fremmest i Højer, og med naturen og byen. Virkelig dejligt lokale har vi også snakket om, vi glæder os til at arbejde i. Der er rigtig meget rum og plads og lys. Vi glæder os til ligesom at lave noget og få det ud af væven og se på det og justere, ligesom bare være lidt i sådan en flow her. Og det er der ligesom nogle gode rammer for. Ja, altså når man ikke kan tænke mere omkring væv og farver og tekstiler, så kan man jo gå en flot tur ude ved Vadehavet. Jeg har gået på efterskole her i 2 år, så jeg er kommet tilbage og kan se, hvor fin byen faktisk er blevet, siden jeg gik her. Det er brosten og så det er ret cute. Jamen, da vi kom her den første dag, var vi jo ret heldige. Det var høj solskin, og vi fik lov til at gå rundt sammen med nogle lokale her, sammen med Hanne og Jørgen og Jane, som viste os rundt i byen og viste os, hvor alle de gamle fabrikker lå, og hvad der har været i de forskellige gamle bygninger, som er rigtig fine. Vi har været sådan nede ved Hanne, ved bageren, ved dagligbrugsen og ved Fiskerhuset, hvor vi bor. Men meget, meget cute by. Meget autentisk og meget roligt. Ja. Der er ikke så mange mennesker, og man kan virkelig se, at det er en by, der er blevet vedligeholdt i den stil, som den er blevet opbygget i, hvilket er ret smukt at gå rundt og kigge på. Nu siger du det med, at det er roligt, men det gør, at man kan holde sit fokus lidt på det, man laver her, men samtidig bruge ligesom byen og naturen til at komme ud og lige gå en tur og få noget luft. Stor kontrast til København, hvor vi normalt sidder og arbejder, hvor man har en dagligdag og et hverdagsliv, hvor man er ude i byen, hvor her der kan vi fokusere, og når vi så er ude, så er det for at få frisk luft og måske ny inspiration og lade lidt op. Så vi er meget fokuseret, når vi er her. Ja, vi glæder os til at komme ud og se, hvordan Højer natur er opbygget, og hvordan de her forskellige diger ligesom deler naturen op. Man får energi og ro til at arbejde og blive inspireret af, hvad end man så bliver inspireret af. Og også vi har jo ligesom skulle lidt forberede lidt, hvad vi gerne vil undersøge, inden vi kom hertil. Så det har jo ligesom skabt måske rammen og strukturen for det, vi går i gang med. Så kan det godt være, at der undervejs sker et eller andet, man er ude og ser, om det er en kombination af nogle farver eller noget tekstur, man ligesom tager med sig ind i arbejdet senere hen. Jeg kan helt sikkert anbefale at komme til Højer og bruge de her TC2-væve. Det er et fantastisk værksted, hvor man kan udfolde sig, der er plads og rum til, at man kan udvikle sine egne projekter. Det er også nogle faciliteter, der er sådan relativt få steder i Danmark, der har, og man har mulighed for at komme til. Og der er ovenikøbet af 2 af den her væv, så det giver jo også nogle rigtig gode muligheder, som der har været lidt mere begrænset i Danmark tidligere. Så det er også mega fedt, og så dejligt, at det jo ligger et andet sted end lige København eller Aarhus. Så ja, man kommer lidt ud og netop har det her fokus og noget rum og noget plads.